Lad os kigge på Kim Larsens smukke Kom igen som fingerstyle. Der så vi fingerstyle-udgaven af Kom igen med Kim Larsen, en meget smuk melodi. Jeg anbefaler, at du som det første kigger på, på fingerspillet. For pegefinger kan du også sige med langfinger. Første finger bliver på anden streng, tredje bånd, og så tager vi den akkord, der hedder som ser sådan her ud. Jeg vælger så at tage den med lillefingeren. Det er vigtigt, at man hele tiden har en finger siddende på anden streng, tredje bånd. Så skifter vi til den
akkord. Husk altid nede på anden streng, tredje bånd. Og så sætter vi en finger ned på tredje streng, sjette streng. Så det bliver sådan her. Og det er introen og fingerspillet, og det fingerspil bliver brugt hele vejen igennem, så derfor er det vigtigt at kunne det udenad. Husk rytmen. Det skal indøves, selvfølgelig. Og før man kigger på fingerspillet, som er et fingerstylet arrangement, så anbefaler jeg, at man spiller melodien og kan melodien uden at, før man kaster sig over den, og spiller melodien på de rigtige strenge. Der kan man høre: gå din vej, du ser jo, jeg græder. Og før man kan spille melodien, der er også omkvædet, som er. Så kan man ikke spille fingerstyle-udgaven, fordi melodi og fingerstyle hænger ufatteligt godt sammen, og det er vigtigt, at de hører sammen. Så nu kan man så, når man så kan det, spille introen. Kaste sig over fingerstyle-arrangementet. Nu kigger jeg på tablaturen, fordi jeg vil gerne spille det samme, som du spiller. Og det er så det, der starter efter introen. Der starter vi på en almindelig C-akkord. Nu er den her fingerstyle-udgave jo til øvede gitarrister, så jeg gennemgår ikke akkorderne. Dem går jeg ud fra, at du kender selvfølgelig. Og jeg går også ud fra, at du kender fingerstyle. Travis picking og folk picking, folkefingerspil og også klassisk fingerspil. For melodien går sammen med tommelfingeren og akkorderne. Så skifter vi til G med B-bassen. Og jeg har så krydret den lidt med min finger med hammer-on. Det gør jeg, når jeg skifter til G-akkorden. Med tommelfinger spiller det samme. Og så tilbage til C. Der er der også en hammer-on. Og da denne lektion også er for øvede, så er hammer-on og pull-off også en teknik, som jeg forventer, at du kan udenad. Så nu fortsætter jeg bare med melodien efter introen. Og det gentages, og så siger man: kom igen. Og når man siger kom igen, så går man faktisk i gang med at spille fingerspillet igen. Og fingerspillet er jo det, som Kim Larsen spiller, dog med lidt variation i højre hånd. Kom igen. Og så siger vi, og så kommer der et omkvæd. Og melodien til omkvædet hedder. Og derfor spiller vi en C. Og så når vi kommer op på femte bånd, spiller vi en løs A-streng. Akkorder. Den første er A-mol. D-mol. G. Og så C. Og så gentages det. Og så spiller jeg noget sådan lidt mere klassisk, hvor jeg siger:
stedet for at spille A-mol og D-mol og C og G og bla bla bla, så spiller jeg sådan et lidt mere klassisk guitars fingerspils approach. Kom igen anden gang. Kom igen. Så skal man faktisk i gang med fingerspillet igen. Og der gentager vi simpelthen bare det, vi lige har spillet efter introen. Kom igen. Selvfølgelig med den forskel, at vi i tablaturen efter introen har tilføjet den her tone, som er nede på anden streng, første bånd. For ellers så får vi ikke melodien med. Nu har du lagt mærke til, at jeg har kigget på tablaturen imens. Det er fordi, at jeg gerne vil have, at jeg spiller det, som du også kan se på din skærm. Men det er aldrig en god idé at gøre det, fordi så spiller man ikke så frit. Normalt vil man sige, at hvis man kan akkorderne til en melodi, og kan melodien, og også kan grundlæggende fingerspil og rytme, og det er vigtigt, at den her melodi er i 3/4 dele eller 6/8 dele, jamen, så kan man hurtigt spille sin egen version. Og det er også der, hvor vi skal hen, at du kan spille din egen version af den, og ikke bare kopiere min. Så hvis jeg skulle spille den frit, uden at kigge på temperaturen, så ville jeg nok spille den lidt anderledes. Omkvædet, så går jeg lidt ned i tempo for at for at tilføje lidt musikalitet til sangen, så den ikke bliver så robotagtig. Ja, det var så de ting, jeg ville sige omkring Kom Igen fingerstyle arrangementet, som jeg selv har lavet baseret på Kim Larsens smukke melodi. Fordi at denne udgave er baseret på gitarrister, som eller er til gitarrister, som har som er øvet både inden for fingerstyle, melodispil, akkorder og det hele, så er jeg ikke gået så meget i dybden med første finger på femte bånd og bla bla bla, fordi du kan selvfølgelig læse tablaturen og se, hvor det er henne, og så kan du følge min video langsomt ved at gå tilbage og spole tilbage og følge den. Men traditionsvis er det jo sådan, at jeg plejer at spille melodien langsomt, så det vil jeg lige gøre. Og det gentages, så siger den. Og så det der fingerspil. Springer vi over, for det kan du, og det er vigtigt, at man kan det fingerspil uden ad. Og så kommer der en optakt. Og så glemte jeg at sige, at når vi har spillet optakten, så spiller vi en lidt anderledes udgave af fingerspillet, hvor vi siger. Fordi at melodien er nede på første streng, tredje bånd. Så vi siger. Det er det samme. Den er faktisk ikke så svær at spille, den her melodi, hvis man kan Travis picking og klassisk fingerspil, så er den nem nok at stave sig igen. Jeg synes også, at når du spiller melodien,
så kan du også benytte dig af slide-effekten og sige. Og slide ind i delfingerspillet. Tak fordi at du så med, og god fornøjelse med Kom Igen.